Hej, vi er her på Humlebæk skole for at filme et campforløb. Jeg hedder Ellen. Og jeg hedder Tille. Nu skal vi ned og se danser. Nogle sjove ting og sager, og man bliver glad af det, og man føler sig godt tilpas. Jeg danser rigtig meget mere hver dag. Altså når jeg står derhjemme og hører musik, så danser jeg til det hele tiden, og om det så ser dumt eller godt ud. Vi har fremstillet alkohol, og så har vi lavet sådan en soda. Det har været rigtig sjovt at lave nogle længere forsøg. Det er, at vi laver en film, som vi godt kan lide, altså spille fodbold og spille videospil, og vi kan godt lide det, så vi gør lidt mere ud af det. Hej, vi har nu været på det her campforløb i 2 dage, og det har været super sjovt. Og super hyggeligt. Det er virkelig noget, vi kan anbefale til andre. Hej!